Bro, jeg bliver ramt headshot. Bro, vi må ikke smide den nu. Vi skal tage den 0. Kom nu lidt. Gutter, så kom så. Kom så. Let's go, man. GG's. GG's, bro. 13-0. Nice. Good game, Good game, guys. Ja. Let's go, Johan! Let's go, 13-0. Kom nu, let's go. Og det er allerede en god start. Han kan allerede lide mig, det kan jeg mærke. Det er det, sagde jeg ikke, den jeg har valgt som startpistol. Prøv lige at give mig. Jonas, vi er på T-siden. Nå, ja, det er rigtigt. Manden har aldrig spillet CS i sit liv, jo. Kom. Vi går B, vi går den vej. Vi går midt. Det er Mirage. Jeg har det. Kig i vinduet først. Ja. Der er altid en eller anden taber, der står der. Så skyder jeg ham bare. Hey, jeg ved et sted, hvor folk de plejer at sidde. Pisse. Jamen, det gør jeg. Hvor fuck er du henne? Nå, du er nede? I'm watching there. Du kan se det i kældfilen lige om lidt, når jeg dræber alle. Ja, det er godt. Okay. Jeg nåede ikke at gøre noget. Jonas, vi gjorde ingenting i den her runde. Han giver mig sgu hårdpat for overarmen deroppe. Det gør han sgu. Det må man sgu give ham. Ja, Den går til. det er en god til sådan noget. For satan, mand. Vi vinder sgu lige alle runderne. Sgu pisse. Det var fandme sent, du sagde det, mate. Hallo. Vi er i gang med det, altså. Jeg cracker, vil jeg gerne lige sige. Død. Sæt dig. Mangalta mätät sähliin. Bro. Min skiftede fandme. Bro, hvorfor min Jeg har ikke lavet noget som helst nu. Bro. Har du ikke? Nej, Ja, det er ikke kill. jeg har ikke engang gjort skade. Jeg er lige efter Dr. Lecter. Det er fandme mærkeligt profilbillede, han har. En pedo, eller hvad? Ja, det er faktisk. En gammel mand, eller hvad? For helvede. Jeg var faktisk low-key B. Smoke lige her. Det var fandme hurtigt. Ja. Skår det, hvad jeg sniper folk. Og jeg sniper folk hurtigt. Adam varo där. Altså, jeg kan jo aldrig... Oj, der er herovre. Jo. Hvad, jeg rammer lige hans hoved. Død, kom nu, sæt dig ned. Jamen, jeg er faktisk varm. Let's go. Nice. Når jeg skyder ikke, så rammer jeg ikke folk. Hvad fanden er det, han prøver at sige? Jeg ved, der er en, der står med en AV her. Eller en scout. Ja, sæt dig ned. Ram bare en gang. Finally! Okay. Så han var lige hernede, ja. Det er dumt. Og endnu en. Hvorfor er jeg så faktisk så varm? Nej, det var der, han sad. Jeg kommer faktisk lige bagfra på Dr. Lecter. Han er fandme lækker. Ja, jeg kommer bag. Prøv at se. Prøv at høre ham i chatten. Good man. 4 kills. Jeg har fået et kill. Nice. Og jeg har den smed lige til syge. Jeg vil gerne sige, at jeg rammer kun one-taps her. Der var en stor min. Nu skal du have en vild historie, okay? Ingen til jeg afbryder den her gang. Jeg står der i min AV'er. Jeg kommer bare crouch og rammer headshot. Okay, hold kæft. Hvis vi går den vej. Du skyder window, hvis du dør, så skyder jeg dem, okay? Fuck, jeg lagger. Ellers er det dig, der lagger, jeg ved det ikke. Det lægger ikke. Så er det mig, der lagger. Der er ikke lige nogen bare.
Hvis jeg dør nu, ikke? Jeg glemmer at købe en smoke. Jeg vælger smoket. Bro, Jeg har en smoke. don't touch it, don't touch it. Nice. Jeg kunne ikke skyde. Jeg sørger, jeg kommer igen. Okay. Hvor fuck er Det kan jeg rette. Jeg ved det ikke. Jeg tjekker lige. Det er herovre. Okay, fuck, vi er dumme. Det er os selv, der har plantet bomben, jo. Nå ja, okay, idiot. Hvad skal vi? Ej, jeg er varm. Fuck, jeg er varm. Bro, jeg lægger helt vildt. Jeg kører sådan mega mange penge alligevel. Ja, prøv at se. Den der anden flest kills, altså kom nu lidt. Vi er helt varme, jo også. Jeg har 13.000. Vi er helt oppe i... Der, ja. Vi Ja. Prøv at se, det er fordi vi aldrig dør, jo. Jeg har været død 0 gange. Jeg har så også kun fået et kill. Prøv at se, førstepladsen har været død 2 gange fucking nu. Ej, jeg har lyst til Mac'en. Sådan en big arch der, ikke? Selvfølgelig vi har råd. Vi vil gerne have Mac'en hver nat. Men det får vi aldrig. Jeg tjekker herovre. Ja. Kig lige vinduet på mig. Der er ingen vindue. Федор, вам надо вообще... Jeg vidste det. Oh my god. Jeg Jamen, vidste. mig, Dr. Lecter, vi har sgu stadig noget. Det kommer jeg sgu aldrig til at glemme. Ved du hvad, jeg skal den her igen. Jeg har været død en gang med den. Fedt, man har 2. Og det var fordi, det var for lang afstand, jeg havde 2 HP, så... Og hvordan ligger ham derovre? Mig, det giver jo ingen mening. Okay, fordi han har 2 mere assist end mig. Okay. Kom nu. Jeg prøver, jeg kan ikke skade noget. Jeg er så 7-0, altså. De kan bare give op nu, jo. Vi er jo alt for varme til dem Jeg her. tager den der AVP der. Jeg har 11 kills. Kom nu lidt. Det er første gang, nogen ser MVP. Kærlighed og MVP skal den video have heddet, det kan jeg mærke. Og den anden skal hedde voksenmobning. Oh my god, jeg har bombe. Понял нас, Please. Død. Ай, бля. Чунджуля, правда. Skal jeg plante? Oh my, hvad? Ой, просто, Ja, nu har vi tabt. Bro. Vores mate har vildt frem. Тадио. Kom nu ikke sne dig for helvede. Det er godt, mate. Det er godt, det er godt. Jeg bliver stiv nu. Jeg bliver stiv. Oh my. Nej, han er varm. god. Der er stadig en. Han er jo rigtig godt efter det. Ja, den springer. Bro. Nej, den gør ikke. Jo, den gør. Ja, tak. Let's go! Og han er... Jonas, han har ikke købt den der. Jeg var MVP Der er noget, du for får. at anbringe bomben. Der er no way. Ham der fik han ikke 3 kills. Jo. Det giver ingen mening. Nå, men det er fair nok. Oh my, kan vi lige vende her. Ja. Du klarer det fint. Okay, log in. Jeg tjekker lige her, Jørgen. Stay back, okay? Jeg er okay. Der. Fik du ham? Ja, Nice. bare de one-taps der. Jonas, jeg smoker window. Så kigger du der, jeg kigger her. LVR.
Jeg kigger højre. Ja. Jeg ved bare ikke hvor. Her, hjemme mig, død. Nice. Det er fandme lækkert, det her. Fuck, jeg lækker. Bro, der står Netto-hakken. Det er hakken for Netto, det her. Fedt. Internet er for Netto, står der. Ja, skib på. Hallo, hvor smidt skyd lige Hvad? sidst. Bro, hvis jeg var død i går, jeg havde faktisk flynet fuldstændig. Er det en... Jeg har faktisk ingen penge, jeg skal lige logge ind. Jeg har brugt mange penge. Jeg købte Bro, Netto-hakken er her stadig. Prøv at se, mand. Jeg kan ikke høre, hvad de siger. Jeg kan ikke høre, hvad lækre Dr. Lægter han siger. Jamen, det gør jeg ved mig åbenbart. Jeg skal nok komme til at sætte Og det var lortesmuk. Men jeg smukkede sgu. Ikke her, fordi der er ikke engang lavet det der. Der er ikke engang... Bro, der. Hold øje. Hold øje. Han er til højre, Nej, det er han ikke. Nice. Oh shit. Jonas, kan du kukke den her rundt? Kan du kukke den? Det kan du fandme godt. Jeg kan lige få min magepack. Bro, jeg har fandme meget lort åben lige nu. Jeg har den ikke. Hvem har bomben? I don't have the bomb. Bro, jeg tror, der kan snakke. Nej, jeg har den. Ja, men jeg mener, hvad hedder det? Han mener bomben lagde der. Let's go. MVP. Ej, jeg elsker faktisk den her gale af. Jeg er fucking goated, mand. På hakken kører på fuld skrue nu. Netto-hakken. Jeg smukker window igen. Der er blevet lækkert. Skal jeg passe på bag sig? Ja, jeg tænker sådan. Nej, ikke død. Hvor fuck er bomben? Har jeg den? Ja, Dr. Læk og ting havde den på sig. Den er her. Nice. Kom lidt. Ja, Jonas lægger førstepladsen. Kom lidt. Jeg var på 5 kills. Nice. Det er bro. Vi er næste... Ej, det kunne blive en 13-0. Jeg ved ikke engang, hvad tiden skal hedde. Om det skal hedde lækre mændiger. Vinder 13-0. Netto-hakken, eller hvad den skal hedde. Jeg ved det fandme ikke. Den skal fandme hedde. Netto-hakken og 13-0. Netto-hakken og endda 13-0. Ja. Ej, varm titel. Jeg smukker window. Hvis de ikke er rent ud, jeg kommer her, ikke? De er dumme. Han er ikke rent ud nu. Han er simpelthen ikke rent ud nu. What? Go! Let's go! Jeg kan. Ja. Jeg sprinter bare. Jonas, han kommer her. Ja. Hvor fuck er han? Jeg er 9 liv, bro. Der! Nej! Log in. Nice. Nice. Hvad er det? Yep, nu er jeg oppe på 6. Hvor mange penge fik jeg? Hvad? Nej, det er matchpoint. Kan vi lige vinde 13-0 her? Okay, Det kunne være så lækkert. Jeg har ikke min sniper. Kom nu, vi er nødt til at vinde 13-0. 13-0. Det kan vi godt. Jeg har brugt bare lige alle mine penge, fordi første runde, det er sidste runde jo, næsten. Det kan være afgørende rundt, det her. Ved du hvad, jeg køber bare lige sådan noget armor ting. Der kommer altid nogle af. Ja. Så. Jeg smukker der. Jeg går herop. Nogen der har kastet en... Nej, det er også der kaster den. Hvor er de henne? Er det B? Ja. Okay. Bro, jeg bliver ramt headshot. Bro, vi må ikke smide den nu. Vi skal tage den 0. Kom nu lidt. Gutter, kom så. Kom så. Let's go, man. GG's.
GG's, bro. 13-0. Nice. Good game, good game. Good game, guys. Ja. Guys. Let's go, Johan!